Det er den 18. september. Vi er i vinden på vores demoareal herude, hvor vi sidder i en mellemafgrøde, og I kan se, det er ærter. Vi er ved at lave det, vi kalder et biomasseklip. Det vil sige, at vi prøver på nogle kvadratmeter at finde ud af, hvor meget organisk materiale er der over jorden af lige præcis den art, vi har sået ud. Og den art her, det kan I se, det er der. Men vi laver selvfølgelig det her biomasseklip i alle de 18 blandinger og enkeltarter, vi har. Så vi samler sammen, og så går vi hjem, og så analyserer vi biomassen her. Først så tager vi en frisk vægt på det, og så putter vi det i tørreskab, og så får vi en tørstofindholdet her. Og så til sidst så laver vi en kvælstofanalyse af tørstoffet for at finde ud af, hvor meget kvælstof er der i den overjordiske del af den her biomasse. Vi gør det i dag, fordi at vi er meget tæt på den 20. september. Og hvad nu her, Henrik Nielsen, som ejer marken her, han vil gerne have havet op og pløjet og sået, sådan så han kan få etableret noget vintersæd her i løbet af weekenden. Resultaterne fra det her biomasseklip, det kan I senere se inde på vores hjemmeside, der hedder www.optiplant.dk.